Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille noget creative, og jeg har fundet et Harry Potter map. Og det jeg spillede før, det var noget sådan fransk map, der blev lavet sådan en serie ud af, hvor det sådan, man skulle igennem Hogwarts lige så stille, men det var ikke så godt lavet af sådan, så ikke så godt ud på det. Altså det var sjovt nok map, men det var ikke så godt lavet på den måde. Det her, det så lidt pænere ud. Og hvordan det så er i forhold til, det ved jeg ikke. Det må jeg lige prøve at se. Ja. Om det er godt, det håber jeg da. Jeg kan virkelig godt Harry Potter. Det er vel langt, jeg har set det. Men jeg så lige den der... Hvad hedder den? En, der lavede Harry Potter, har lavet sådan noget andet noget også. Fantastiske skabninger, hedder den. Og hvor de findes, eller sådan noget. Og der havde jeg set etteren for lang tid siden. Toren har været uden noget tid. Jeg så den først her for... Et par uger siden, må det have været. Jeg tror ikke, det er inden for den sidste uge. Ja, det er ikke rigtig lang tid. Så vi prøver lige at se her. Sådan der. Inden vi ligger i gang, så skal jeg lige sige gode ferie til alle sammen. Og selvom, jeg ved godt, det er ikke sikkert, at I alle har ferie. Eller det er ikke ferie som sådan. Men der er jo alt det der med corona, som er så meget op omkring i medierne. Og så er statsministeren vist derud og sige, hey, vi lukker lige alle skoler i et par uger. Og det... Dinosaur. Nå, og det gælder vist for på mandag, men der er nogle skoler, de gør det allerede fra i dag. Så der er nogle af jer, der nok er fri, når jeg ser det her. Så god ferie. Og det er en mærke, det er en ny ferie, jeg ved ikke lige, hvad det er for en ferie. Nu prøver vi lige at se her. Vi starter bare med det samme. Vi starter simpelthen under trappen, hvor Harry Potter han bor. Han har simpelthen sådan, det er ikke engang værd. Okay, wait, hvad er det for noget? Var der ikke en eller anden effekt? Nej, det er bare, okay, det er bare før jeg løber. Der er låst. Vi skal udenfor. Velkommen, unge troldmand eller heks. Klar til et eventyr. Jeg skal finde vej igen. Botwatch. Det er så for Hogwarts, så er det for bots. Og jeg læser ikke det sidste skilt. Det er jo heldigt. Til diagonal... Okay, diagonalstræde hedder det på dansk. Okay, velkommen til det her. Skal vi lige... Kan man kigge nogle steder? Nej. Så jeg går med... Skal man bare... Og der er traps også. Okay. Oh shit. Okay. Man skal løbe... Okay, det er sådan mere et death run map af en art. Okay, shit. Skide nemt. Ja, åh nej. Ja. Jeg er virkelig, hvad jeg laver. Dør jeg nu? Jeg er overlevet. Skide godt. Jeg dør. Nej. Okay, vi skal lige bruge shopping cart her til at løbe ind på rang 9 3 kvart. Du. Og vi skal lade den stå her. Okay. Vi skal jump på den på boostpad nummer 2. Hvad skal det betyde? Kommer der et boost pad her eller noget? Ah. Okay. Oh shit. Den der skal jeg have, tror jeg. Okay, det er faktisk pænt det her. Ja, og vi skal hoppe her går vi fra. Yes. Oh shit. Okay. Salvemarie. Det ved jeg ikke hvad det er. Er det bilen? Det er den der i toren. Hvor der de kører galt. Det er lidt spændende. Vi skal op ad bakken. Okay. Og jeg havde hoppet på sten. Det er nok okay, det er måske ikke så godt. Dårligt til alligevel. Jo, det er rigtig, rigtig dårligt til. Så, vi prøver lige igen. Nej, okay. Okay, nu tager jeg stille roligt. Jeg rush alt for meget. Det var det ikke så. Jeg er tredje gang lykkens gang. Det er fjerde gang, er det ikke? Jeg ved det ikke. Vi hopper lige så stille og roligt her. Og den der. Så er vi heroppe. Der er noget tekst der. Hvordan kommer dagen? Det gør jeg. Her, jeg er blind. Okay. Det jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk. Men det er sådan et sted... Okay, chill out, mand. Okay, det er en secret exit. Men det er sådan et sted... Hvor... At der er en eller anden... Vej til... Den magiske verden. Hvordan får jeg den der? Kan jeg hoppe på seng? Nej. Wait a minute. Nej, jo, vent, hvad? Er det sådan, at man skal... Ah, man skal hoppe her? Okay. Nej, jo. Nej, what? Jeg forstår ikke, hvad jeg skal. Kan jeg hoppe her? Nå, det kan jeg godt. Okay, det føles bare som så stor hop. Okay. Vi prøver lige igen. Hvad er det der? Det er ikke noget, man kan bruge til noget, eller hvad? Okay, der står, der må være en hemmelig vej.
Hvad gør han i Harry Potter? Der er der en eller anden stenmur. Det gør ingenting. Der er en eller anden stenmur. Men om man kan... Nej. Ja, der var en eller anden stenmur, som han så kunne sådan gøre noget med sin tryllestav, og så blev den til noget andet. Det... Nej, det... Ja, det er jo lidt tidligere lost, det her, kan jeg godt se. Altså, det må være et eller andet her. Det må være noget med det der. Kan man... Man kan ikke smadre den. Okay, en hemmelig vej. Magisk nøgle. Trapper. Ah, okay. Okay, fair nok. Så er vi nede i kælderen. Og vi fortsætter ned. Og... Så er det her. Det er rød tekst, men jeg kan ikke læse det her. Velkommen, okay, eller med en turnering, vi er i gang med. Nej, vi skal gennem en... nej. Nå, det er okay, det... Det er i... 400? Der er traps. Hvor er der traps? Hvor er der traps? Her? Der er vand. Er der noget i det her vand? Men hvad mener de med traps? Jeg kan ikke se nogen traps. Jeg kan se traps, nevermind. Vi baiter lige nogle traps. Heldigvis ikke svære trap baits. Det er jo altid noget. Ja. Jeg har faktisk aldrig troet, jeg skulle bruge det her skin før. jeg købte det på grund af... backbling. Hallo. Den virker simpelthen ikke. Jeg gør den der, okay. Yes, okay. Men det kommer jeg så til nu. Jeg ved ikke, hvad jeg... Det der med, at man skal gå den samme vej hele tiden. Det er jeg ikke god til. Det er det her. Victory. What? Nej, nej. Er jeg død nu? What the... fuck is this? Det er fra femeren, det her. Ah, der kommer sikkert nogen. Nej. Jo, der kommer nogen zombier. Skide godt. Nej, what? Jo. Men hvad skal jeg her? De kommer ud af portalen. Jeg kan ikke huske, hvad man skal. Jeg kan ikke huske, hvad Harry Potter skal her. Det er nede på det der ministeriet for magi, hvor det er, han er nede. Men hvad han gør her, det kan jeg simpelthen ikke huske. Nakker bossen måske. Ish. Stille og roligt her, stille. Nej, han er hurtig om der. Jeg skal lige op, ja. Det er min high ground, det her. Ja, du står der, det er fint. Ja, man skal nakke bossen. Skide godt, okay. To farver, som der er vejen. Tænk mig om, what the fuck. Man går med ind. Der er ingenting, okay. Men det her sted, det er hvad fanden hedder det? Det hedder et eller andet den stil. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg burde måske se Harry Potter igen snart faktisk, fordi... Jeg er da lidt lost på det hele. Den her, nej, jeg ved ikke, hvad mener med to farver. Den forstår jeg ikke helt. Jeg er bedre. Det kan jeg også gøre. Der er en kæmpe bjørn. Okay. Er der noget her? Nej. Noget bag bjørnen? Er noget? Nej. Jeg forstår stadig ikke, hvad her der menes med de der farver der. Hul her? Nej. Hvor jeg har noget med farver? Wait a minute. Hvor startede vi? Hvor startede han? Jeg kom herfra. Grøn. Okay, man skal følge. Og så skal jeg sikkert følge. Nej, grøn igen. Ah, okay. Og den skifter. Nå, det er dermed med det skiftede. Okay. Så skal man her ind til bamsen, og så giver bamsen et eller andet. Nej, det gør den ikke. Så er der noget her på loftet, der er magisk mest sådan fundet frem. Nej. Her. Nej.
Ja, ja. Næh. Wait, man kan. Kan vi gøre det med alle sammen? Hvad så med... Ja, det forstår jeg sgu ikke helt det her. Get... Det er stadig lukket. Ja, nej, det er ikke nøgle. Hvad er det for, hvad er det for nogle knirkelyde, kan I levere? Jamen, jeg forstår ikke helt, hvor den der nøgle skulle være henne. Sædel. Den kan man ikke gøre noget af. Lige at sædler. Nej. Ja, jeg kan sgu ikke helt lige regne ud, hvad det er, jeg skal her. Det må jeg da ærlig igen. Der er ikke noget, der gør et eller andet. Nej. Altså, jeg synes, jeg skal med bamsen. Også selvom... Der er vist ikke nogen kæmpe bamsen med her på dig. Der er ikke et eller andet inde i en dem her. Jeg er på kanten til at sådan prøve at finde ud af, hvad jeg skal. Men... Jeg vil gerne lige prøve, så jeg kan finde ud af det selv. Wait. Håndler. Okay. Yeah, okay. Jeg tænkte, der var en knap eller en... Okay, skide godt. Den er bare ude med det hele. Eller op, hvor man gjorde stadig gemt, men der var ikke noget, der poppede frem. Hvad skal... Nå, det her kan komme ind, så... Okay, skide godt. Så kan jeg vel hoppe over her. Ja. En impulsgranat. Kan jeg få flere af dem, bare lige for en sikkerheds skyld? Tak. Fordi jeg tænker, jeg fucker højst sandsynligt. Altså, jeg kommer til at fuck op. Så jeg tager lige et par stykker med. Det er sikkert, jeg skal nu skal følge det grønne igen, og det er ført herover, og jeg føler, jeg skal impuls derop. Det giver rigtig god mening. Der er det godt, at de her tog det ekstra med. Og jeg eventuelt lige tog to ekstra med. Det var rigtig godt. Det kan godt være, at jeg skulle have endnu flere med. Jeg går lige over hen. Henter nogle flere. Åh, oh my god, det er dårligt. Mens jeg står her, så har man en masse input-granater op, bare sådan, jeg har en masse, for jeg kommer til at fejle gevaldigt igen og igen og igen og igen. Har I set Harry Potter? Og hvis I har, hvad er jeres yndlingsfilm for en? Min, det tror jeg, der er træeren. Den kan jeg meget godt lide, med de der dementors der. Ellers så er sådan de scene, det er faktisk meget gode alle sammen. Hemmelighedernes kamp, det er også en af favoritterne, tror jeg. Ja, det er sådan, jeg føler lidt... Jeg fik lige first try der. Men vi er ved at være der. Jeg synes sådan... Altså, de første, de var mega gode. Og så følte det blev sådan lidt... Dårlig. Nej, jeg ved sgu heller ikke helt. Altså, de... Ja. Yeah. Det er egentlig udmærket. Hvad er det her? Skal jeg... Ja, der er næsten. Ikke... Min første død. Kæft, jeg er... Den er glad for, den der... Ej... Oh my god, jeg tror ikke, det er meningen, man skal dø på det her map, altså. Men det formår jeg alligevel, fordi sådan er jeg. Jamen, så tager vi stille og roligt her. Det er helt stille og roligt, jeg skal sgu ikke falde ned igen. Du. Og... Det er lidt pinligt der, synes jeg. Det ved jeg ikke, hvordan jeg har det med. Nej, jeg skal... Ja. Det går super det her. Altså, det er jo helt vildt. Hvad er det, jeg fejler sådan med? Jeg hopper op i de der måske? Næh. Jeg hoppede ikke. Hvad er det, jeg har gang i, helt ærligt? Sådan der. Og sådan. Nej, hvorfor? Jeg er så dårlig. Jeg har død 4 gange nu, ikke? Jo. Og det er sådan. Jeg skal jo ikke dø her. Hvad er det, jeg laver? Hvad er det, jeg har gang i? Ja. Yeah. Og vi hopper den vej. Ja. Yeah! First try. Ja. Vi er kommet til Botwatch. Boomer doors. Okay. Så jeg skal finde skjult objekt. Men er det så et rigtigt objekt? Ah, okay, det er faktisk nice det her. Slytherin, Ravenclaw, Hufflepuff og Gryffindor. Okay. Det er faktisk meget fedt lavet. Jeg vidste ikke, der var sådan... Er det... Hvordan har han lavet dem?
Det er bare billedet, man kan sætte ind. I don't know. Nå, meget nice. Okay. Jeg skal om herom. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skulle finde det der hemmelige objekt. Så man ikke kan gøre noget der. Problemet, jeg ved ikke om det er... Wait, what? Det var en bug. Jeg ved ikke om det er noget man kan se, jeg skal trykke på. Eller om det er bare et eller andet, der er helt usynligt ligesom før. Jeg håber det er noget jeg kan se. Det er rarest. Jeg kan også noget den her vej. Ah, det der rum mellem malerierne. Det kan være, det er sikkert her, der er et eller andet. Fordi det er sådan et rum, der giver ikke mening. Ja, der dør sådan... Okay. What? Hvad fanden? Fuck, hvad skete der? What? Så den teleporterer mig tilbage den vej der, så går jeg den vej. Hvad vej tror vi så er den rigtige her? Det må være... den her. Nej, okay, jeg skal finde den rigtige vej op, så det er sikkert heroppe, der er et eller andet. Nej, det går det heller ikke, okay. Yes, det bliver jo hyggeligt det her, at det lige skal finde ud af, hvordan søjen der kommer herop. Den her vej. Den her vej. Ja. Så bliver det jo kun den vej igennem. Nej, den okay, det var ikke den vej. Det er den eneste vej, der gav mening. Ja, yeah, hvad ville jeg så skulle her? Vil jeg skubbe mig ikke den der vej? Hvad står der? Hvad er det der? Det er bare et billede. Hvor er der sådan en mærkelig ramme på den der? Jeg vidste, hvad er det her gang? Jeg vidste godt, jeg blev til. Oh my god, jeg er dum. Jeg har jo ikke nogen hjerne. Altså, hvorfor spiller jeg sådan noget her, når jeg ikke har nogen hjerne? Jamen, så går vi op igen. Og så... Uden at blive teleportet den her gang. Yes. Jeg kan ikke gøre noget her. Kan jeg gå op? Wait, what? Nå, det var den rigtige vej. Kan jeg gå længere? Ja. Okay, så må det... Det må være det skjulte objekt, det her. Går vi ikke ud fra det? Hvor skulle jeg så bruge det hen? Jeg tager lige en mere. Bare lige sådan, så er der plads til fejl. Vi går lige herned igen. Og det kan man jo gøre rigtig hurtigt ved lige at... Ja, sådan der, nemlig lige præcis. Okay, hvad står det her? Boomerdors chair. Det må være her. Det må være... Her. Yeah. Ja, okay. Okay, jeg glemmer altid, at man skal tage den sidste mønt. Og så, det var den eneste mønt, der var. Okay. Altså, jo. Det var det. Jeg kan godt lide, altså, at man kom igennem sådan hele historien. Og det vækker dig lidt mindre frem. Jeg tror, jeg skal til at se Harry Potter igen, faktisk. For det er virkelig lang tid siden. Men som sagt, hvad er jeres yndlings Harry Potter film? Hvis jeg overhovedet kan lide Harry Potter, der er mange, der hader det. Jeg er en af de her typer, der elsker Harry Potter. Jeg har aldrig nogensinde set Ringenes Herre eller Star Wars. Fordi jeg er en weirdo. Og det bliver folk som regel rigtig sådan... Hvorfor du ikke se det? Det skal du se. Og ja, det burde jeg også få gjort. Det har jeg bare ikke lige gjort. Og det har jeg nok ikke lige tid til. Men jeg har måske tid til at se Harry Potter igen, fordi det er godt. Og ja. Ej, jeg ved ikke, om jeg kan lide Star Wars. Jeg var rigtig glad for at spille Lego Star Wars, da jeg var lille på min... PlayStation 2 må det have været. Det var faktisk meget sket. Men jeg fattede ingenting af historien, fordi jeg ikke rigtig har set filmen, så jeg ikke sådan relatere til, hvad fanden der var der sket. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg siger så mange ting. Men så ved I det om mig. Det er sådan en fun fact, I måske ikke lige vidste. Det er, at jeg er bare glad for Lego Star Wars. Jeg kan ikke sige mere, om jeg kan lide det normalt Star Wars-lege, fordi jeg som sagt har set det. Og jeg bliver ligesom bare ved med at snakke og mumle, og jeg skal måske bare holde min kæft. Og så finder vi lige et andet map en anden gang. Og... Det var meget godt her med, og yes, jeg holder bare min mund nu. Hej hej. Efter en pisse akavet afslutning, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvad fanden jeg snakkede om, så vil jeg gerne lige sige rigtig farvel, og have det godt, og vi ses. Og vil I se mere crazy i fremtiden, så skriv i kommentarfeltet. I kan sende nogle koder til nogle maps, I synes, der ser interessant ud. Det kan både være solo,
Det kan være duo, det kan være, hvor man er mange. Det, I kan sætte nogle links. I må gerne lige, man kan ikke sætte links i kommentarerne, jeg er sikker på, men lige skrive, hvad det er, så jeg ligesom kan tjekke det. Fordi hvis det er sådan noget, link til et boxfight map, for eksempel, sådan noget gider jeg ikke. Så kan jeg lige vide, at I skriver, hvad det er, så jeg kan se, om det er noget, der virker interessant eller ej, hvis det giver mening. Men i hvert fald, tak fordi I ser med på den her video. Hej hej.